Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Pet Simulator. Jeg vil bare sige en lille smule. Jeg er jo lige startet som YouTuber. Og jeg er sammen med en god YouTuber, som jeg er gode venner med, som I kan gå ind og kigge. Han hedder Reese. Bare lige, by the way, jeg har 800 abonnenter, så husk lige at gå ind på Winstons og min, hvis I nu kender ham, ja, som I gør. Jeg vil bare gerne have, at vil I gerne give et like eller subscribe. Jeg vil sætte stor pris på det. Ja, og husk, I må også gerne lige gå ind på, vi har nemlig en kanal sammen, der hedder Roblox, så ja, også lige gå ind og subscribe til Roblox. Ja, der spiller vi også Roblox sammen, så ja. Vi bare lige lave en lille video med, hvor vi lige trader lidt i trading classer, så ja. Oh my god, han har en pet. Godt pet. Jeg kan trade og hvis der er nogen, der ikke kender Pet Simulator, så er det et ret sjovt spil. Og hvis I nu vil, så der kommer en helt ny update med, hvor der kommer sådan pindsvin. Ja, pindsvin og sådan nogle ja, jeg ved det. Og der er en der deroppe. Prøv at se. Den var lige den. Jeg ved godt, hvad nu kommer der. Hvordan? Step jump over. Yeah. Har du selv? And go up here. And then go up. Ja. Nej. Du bare op. Først går du op. Hoppe her. Du går op og hoppe her. Vi vil bare lige sige en sidste ting. Og så ses vi i morgen, så bare lige på vores Roblox kanal kommer vi lige til at også lige lave en video. Ja, og hvis I nogen kommenterer sådan, vi laver videoer hver dag, eller jeg laver i hvert fald, men ja. Men I må i hvert fald meget gerne like. Ja, vi ses. Hej hej.